forestille mig, at Jesus sad der, og jeg kunne gå hen til ham, og han så lagde sin arm omkring mig. Og så vidste jeg bare, når jeg var der, så var han min totale beskyttelse og min tilflugt. Førhen var det halsen, der var, og alkoholen, der var min tilflugt, når jeg ikke kunne klare livet. Ja. Men nu var han blevet min tilflugt og min beskyttelse. Ja. Og der vidste jeg også, når jeg lærte mig det, og jeg kunne mærke angrebene, de var voldsomme og virkelig bombarderede mig med rigtig med angst og med depressioner og med alt mulige negative tanker, som vi kender. Så gik jeg ind i Jesu favn og begyndte at takke og prise ham. Og der vidste jeg bare, når Jesus er mellem os, mellem mig og dæmonerne, som vil angribe en, det kan de ikke. Nej. Fordi han har overvundet dem en gang på korset. Amen. Og det ved de godt. Og når vi ved det, så får vi også den autoritet og myndighed over, som der står, hele fjendens her, hele satans ånde her i mørket. Ja. Så det lærte jeg mig, at hver gang der var angreb, så kaldte jeg på Jesus og takkede ham. Jeg levede i min ånd med ham, min ånd i hans ånd. Ja. 24 timer i døgnet, så at sige. Jeg var dybt afhængig, fordi jeg blev meget, meget angrebet af dæmonerne. Så han er også stadigvæk. Fordi der kan godt komme små angreb, selvom jeg har lært at afsløre dem. Jeg kan mærke, når der ligesom er, når de er til stede, de der lederdæmoner der, så kalder jeg bare på Jesus og takker ham og siger, ind i din favn, Jesus. Tak, Jesus, jeg må være i din favn. Ja, afvise det. Afvise det og bare kalde på Jesus. Og så kan jeg bare mærke hans fred, som overgår al forstand, som han siger i ordet. Ja. I denne verden har vi trængsel. Har vi det svært. Men han giver os den fred, som overgår al forstand. Ja. Og det er et løfte. Og det virker.